Og velkommen til vores debatarrangement her under overskriften Glass-Steagall eller Kaos, som vi arrangerer fra Schiller Instituttets side, men hvor vi er meget glade for, at vi har fået nogle andre, hvad skal vi sige, prominente debattører til også at komme og give deres besøg med i den her diskussion. Christen Sørensen, som er tidligere overvismand og professor på Syddansk Universitet stadigvæk, og Christian Weise, fra direktør for tænketanken Cevea. Han sidder over hjørnet, men han vil komme her frem lidt senere. Har jeg tændt den? Er det bedre nu? Ja. Og så har vi også fået en gæst nede fra Tyskland, Elke Femmen, som er viceformand for det tyske parti, Bürgerrechtsbewegung Solidarität, BÜSO, og som også er en ivrig skribent i Executive Intelligence Review og en række andre tidsskrifter om den finansielle, politiske og strategiske situation. Og jeg selv er Tom Hillesberg. Jeg er formand for Schiller Instituttet i Danmark. Og som de fleste af jer nok ved, så har vi arbejdet meget ihærdigt, meget længe, for dels at advare om det igangværende økonomiske sammenbrud, men samtidig også hele tiden arbejdet intensivt på at sørge for, at i takt med, at der kom en vis erkendelse af disse økonomiske problemer, at der samtidig også ville være en løsning. Og for at sætte de ting på dagsordenen, har jeg også selv bidt det sure æble, vil jeg sige, og stillet op til folketingsvalg. Det her var fra folketingsvalget i 2007. Hvor jeg stillede op med sloganet efter finanskrakket Magnettog over Kattegat, og hvor selv en række af vores journalister herhjemme måtte erkende efterfølgende, at de syntes, de nok var rimelig profetisk. Fordi, som I nok ved, så har det jo været en meget udbredt ting, at man siger, jamen denne finansielle krise i 2007-2008 kom jo ned fra oven, og ingen kunne forudsige det. Og dermed, når man siger det, man ikke kunne forudsige krisen, så siger man også, og dermed kan man heller ikke vide, hvad det var, der gik galt, og hvordan man skulle undgå noget lignende skete igen, og hvordan man skulle komme ud på en helt anden kurs. Men det kunne man selvfølgelig i 2011, for at tage det hele et skridt videre, stillede jeg så også op ved folketingsvalget under sloganet Glass-Steagall eller Kaos, velvidende, at det spørgsmål i allerhøjeste grad ville komme til at definere muligheden for at få et politisk skifte og få en løsning på de kriser, som ikke bare Danmark står i, men, og Europa står i, men også som hele verden står i. Og siden at vi satte spørgsmålet om Glass-Steagall på banen og nødvendigheden af en sanering af det internationale finanssystem og en opdeling af finansverdenen, hvor man simpelthen gik ind, som Roosevelt gjorde det i 1933, og opdelte bankverdenen, sagde, at man kan ikke både have normal bankaktivitet og finansiel spekulation i en og samme bank. Fordi så har vi problemet med, at almindelige mennesker sætter deres penge i banken eller virksomheder, og lige pludselig så går de penge til finansiel spekulation. Derfor sagde Roosevelt, og det var det, der kom til at blive i Glass-Steagall-lovgivningen, efter Roosevelt havde været inde og renset op i bankverdenen og måtte lukke en masse banker, redde andre nedlidende banker, så sagde man, at vi må sørge for, at det her kaos, som vi havde i begyndelsen af 30'erne, ikke sker igen. Derfor skal vi have en sådan opdeling. Og krisen, vi har i dag, er i allerhøjeste grad produktet af, at alle de ting,
man lavede blandt andet specielt begyndende med Roosevelt i 30'erne, for at undgå, at man skulle komme ind i samme forfærdelige suppedas, som man havde dengang. Jamen det har man systematisk, bid for bid, skridt for skridt, fået fjernet i løbet af de seneste årtiers afregulering. Og hvor tesen var, at staten skal egentlig i det hele taget blande sig udenom, vi skal slet ikke have stater, vi skal have et globalt casino, hvor at aktørerne på markedet skal regulere sig selv, og selv kan finde ud af, hvad der er godt for dem, og hvad der er godt for os alle sammen. I takt med, er det klart, at systemet, hvad kan man sige, har spillet fallit, og det er jo gået i forskellige faser. Allerede i april måned faktisk, i USA, var der et kongresmedlem, Marcy Kaptur, som lavede en resolution i repræsentanternes hus i USA om at genindføre Glass-Steagall-lovgivningen, og det var faktisk også oppe i det amerikanske senat. House Resolution 1489, som nu har over 70 medunderskrivere i repræsentanternes hus, som siger, at vi skal tilbage, man skal genindføre Glass-Steagall-lovgivningen i USA. Jamen, hele den diskussion kom op på et helt andet niveau, efter at det i begyndelsen af juli blev klart, at Barclays Bank i Storbritannien måtte indrømme, at de havde svindlet med fastsættelsen af LIBOR-renten. Og at Barclays Bank indrømmede det, men der er alle de andre ledende banker i verden, som er med til at fastsætte LIBOR-renten, som er den vigtigste markedsrente i det hele taget, og hvor alt ligesom føres tilbage til, så er det ikke kun Barclays Bank, som har svindlet med det. De sagde, jamen vi gjorde det, fordi alle andre gjorde det. De er bare de eneste, der ligesom har fået lavet en har fået en bøde for det, og har indrømmet det, og ligesom har fortalt om det. Og det førte til den 3. juli, at Financial Times, som er, hvad kan man sige, et flagskib i City of London og dermed i den globale finansverden, faktisk kom ud og sagde, at nu er der ingen vej udenom. Det her viser, LIBOR-skandalen viser, at skal vi have et troværdigt finanssystem, så skal man have en Glass-Steagall bankopdeling. Fordi hvis man ikke har det, så er der ingen måde, hvorpå man vil have et finanssystem, der overlever, og der er ingen måde, hvorpå at nogen vil have tillid til det finanssystem mere. Og med Financial Times var en ledende gruppering i det britiske etablissement, som sagde, nu må vi have dette politiske skifte. I løbet af juli måned, i den 24. juli, kom så Sanford Weill, tidligere chef for Citigroup i USA, en af de største finansielle supermarkeder i USA og i verden, ud og kræg os og sagde, jamen vi må have en Glass-Steagall bankopdeling. Og Sanford Weill er ikke have hvem som helst i den sammenhæng, fordi som chef som i sit arbejde med det, der senere blev Citigroup, var han en af de ledende kræfter i at få afskaffet Glass-Steagall-lovgivning og netop, så at sige, tillade, at man fik disse finansielle supermarkeder, som kunne spekulere uhemmet. Og efterfølgende har vi så set mange økonomer og mange tidsskrifter rundt omkring, der Spiegel i Tyskland, mange forskellige kom ud og erkende, ja, der er ingen vej udenom, vi skal have en Glass-Steagall-bankopdeling. Og jeg vil sige, grunden til, at vi har kastet så meget fokus på det, er, at det her altså ikke bare en økonomisk teknikalitet. Altså man kan sige, nå ja, men noget for økonomiske nørder at sidde og fumle med. Den form for opdeling, hvor man ligesom får den største del af dine finansielle aktiviteter i finansverdenen i dag, som er spekulation, renset ud af systemet og har et tilbageværende finanssystem, som har at gøre med de vitale, normale bankaktiviteter og lignende, som realøkonomien behøver. Det skal ske, fordi hvis det ikke sker, så vil vi ikke have
et internationalt finanssystem, så vil vi ikke have et fungerende banksystem. Altså, og det virker lidt ironisk, fordi i dag er det stadigvæk sådan. Det er begyndt at aftage lidt, men at folk er usikre på mange ting. Men det, de tror har værdi, ligegyldigt hvad, det er penge. Det er at have penge i banken. Det vil man jo altid have. Mange ting kan skifte, men har man noget på kistebunden, så er man vel stille. Grunden er det, som Franklin D. Roosevelt måtte rydde op i tilbage, da han blev præsident i 33. Jamen, det var en situation, hvor alt det var gået fløjten. Hvor at man ikke længere kunne have tillid til, at man havde penge i banken, bare fordi man havde sat dem ind. Den dag, man skulle have dem, så kunne det være, at banken bare var lukket. Og at på lignende vis, frem for alt Tyskland, oplevede det ultimative mareridt, nemlig at i 1923, at man pludselig løb ind i, at penge, ingenting blev værd. Det, som Glass-Steagall-spørgsmålet drejer sig om lige nu, det er at undgå, at vi havner i den situation. Fordi ser man for eksempel på den politiske debat her i Europa, så hvor vi står i dramatiske omstændigheder, og grunden til, at det er Financial Times og økonomer, der snakker om de her ting, det er fordi, at dem, der sidder ude i finansverdenen, langt bedre end almindelige mennesker og langt bedre end politikere, forstår, at det her er løbet helt amok, og at det her ikke bare løser sig selv. At hvis man ikke gør noget, så kollapser det hele bare. Og den her situation, vi har i Europa, hvor vi lige nu har en diskussion om, man skal vælge pest eller kolera. At på den ene side har man økonomer og den europæiske centralbank, ledende folk i EU og en række lande, som siger, jamen det er simpelt nok, de her bankproblemer vi har, hvis vi bare lader den europæiske centralbank og andre centralbanker trykke penge nok og give bankerne alle de penge, de har behov for, så har vi jo løst problemet. Men så ved man også, hvis man tænker det til ende, at i løbet af meget kort tid kan man havne i den samme situation, som Tyskland havnede i 1923, nemlig at pengene er ingenting mere. Over for det pestscenario har vi så kolera-versionen, som Angela Merkel er blevet ligesom det fremste udtryk for. Nemlig, at derfor så må vi jo gå ind med dramatiske nedskæringsprogrammer i alle de forskellige nationer. Først havde man bankkriserne, fordi man lod spekulation og finansbobler overtage det hele. Når bankerne så blev så dybt forgældet, at de ikke længere kunne overskue tingene, så måtte staterne gå ind og overtage bankernes gæld, som man har set det i Irland og en række andre lande. Og når staterne så er blevet dybt forgældet, jamen så må staterne jo så gå ind og skære ned på det hele, sænke levestandarden kollektivt for deres befolkninger. Som man ser det i mange europæiske lande lige nu, Grækenland og Spanien og Portugal og så videre, dem der er fremst for. Men mønstret er egentlig tænkt over det hele, nemlig at man så må gå ind med drakoniske nedskæringer, som igen, ligesom scenariet med bare at pumpe penge ud, ikke vil bringe nogen løsning. Jo mere man skærer, jo mere skal man skære. Jo flere folk dør som et resultat af nedskæringerne. Jo mere håbløst er det for den unge generation i det hele taget at få en fremtid, altså som man allerede nu i Spanien har ungdomsarbejdsløshed på over 50%, og hvor at det ikke er et land, men det her er ligesom modellen for alle de forskellige lande. Og derfor så er vi i en situation, hvor hvis der skal være en fremtid for nogen af os, så skal der ligesom et skifte i hele den geometri, så skal der noget helt andet på banen. Og det er, hvad spørgsmålet for os om Glass-Steagall repræsenterer, fordi det er ikke bare spørgsmålet om en bankopdeling. For i det hele taget at kunne lave en Glass-Steagall i dag, så er man tvunget til i samme mundfuld at gå ind og undersøge alle de finansielle værdier og vurdere, hvad skal tages for gode varer
og hvad er bare spekulative værdier, som over i skraldespanden. Fordi forsøger man at redde alting, kan man ikke redde noget. Så er der ikke penge nok i hele verden til at redde det, og jo flere man trykker, jo mere værdiløse bliver de. Så det er ligesom punkt nummer et, og i det ligger så også, og det er et uudtalt, meget vigtigt spørgsmål, at det må i sagens natur, ligesom i 33, på en eller anden måde ske i nationalt regi. Det vil sige, at der hvor man har den egentlige myndighed til at træffe den slags beslutninger, og hvor man har den naturlige inklination til at tænke på det almene vel, er ikke i et supranationalt finansmarked, det er i suveræne nationer. Og Glass-Steagall i 33, jamen det var noget, Roosevelt lavede i USA. Lande rundt omkring i verden lavede så deres egne nationale, hvad kan man sige, systemer, som havde en vis grad af den her form for opdeling. Fordi at når en nation gør det, jamen for det første siger man, vi må beskytte os imod den forestående katastrofe, der truer os. Men når vi så har lavet Glass-Steagall, så kommer vi med det samme til næste spørgsmål, nemlig, hvordan får vi så gang i økonomierne igen? Hvordan i Spanien, 50% ungdomsarbejdsløshed, men det er også over 25% allerede almindeligt, og det kan blive langt højere. Hvis man i forvejen er dybt forgæld, i forvejen er dybt mangler penge, hvordan pokker skal man så have kreditter til at investere? Og det kan kun lade sig gøre, hvis man inden for rammerne af nationalstater siger, jamen så skaber vi nationale kreditter til opbygningen af vores allesammens fremtid. Og det, der giver de kreditter, vi skaber, de penge, vi trykker, værdi, det er, at de bliver investeret på en måde, så der er en fremtidig værdi i nationen til at kunne håndtere den her gæld. Det er det, som i USA man har kaldt det amerikanske system eller et kreditsystem. Altså, at det er den fremtidige økonomi, det er fremtiden, som man er sikkerhed for de kreditter, man skaber i nuet, frem for det, der har været traditionen inden for økonomi, nemlig at det har været tidligere tiders gæld, som man har jongleret rundt med og brugt til at ligesom skulle bygge sit finanssystem på. Og der skal skabelse af nationale kreditter til, fordi historisk, og det var i allerhøjeste grad også tilfældet med Roosevelt i USA, at det var gennem nationale investeringer, store infrastrukturprojekter, elektrificeringsprojekter dengang, infrastruktur. Man tog alle de projekter, der var i skufferne, som man egentlig havde brug for at lave, men hvor man ikke havde haft kredit til det, og så satte man det i gang og fik økonomien trukket fremad. Og samtidig også i det havde en idé om, ligesom, hvad er det for nogle projekter, som for alvor kan løfte vores økonomi op på et nyt niveau. Og det vil sige, altså netop nu, hvis man skal midt i denne meget uhyggelige verden, vi lever i, hvis man skal tage et lyspunkt frem, jamen så har man netop landet en lille spændende mobil laboratorium, Curiosity, op på Mars. Og hvor man så at sige sidder her fra jorden med lysets hastighed og forsøger at sidde og fjernstyre, hvad den skal lave deroppe. Det tager selvfølgelig lidt tid, selv med lysets hastighed, at komme frem og tilbage til Mars. Men hvor vi, på trods af, at vi ikke har en mand på Mars, så har vi alligevel nu fået nogle øjne og ører, og i hvert fald gribearme og andre ting, til at begynde at undersøge det. Og i det ligger, at hvis man tager skridtet videre og siger, jamen, går vi videre af den vej, som man sidst havde under John F. Kennedy for alvor i USA, hvor vi virkelig begynder at se på, hvad det er for nogle store projekter, som totalt forandrer vores indsigt, giver os fundamental ny viden, giver os kontrol over helt nye processer, som vi kan bruge til gavn for menneskeheden. Jamen, det ligger med, må være med, altså i et sådan økonomisk opbygningsprogram, men i det ligger også automatisk, at det er noget, hvis vi nu snakker om, at
tage til Mars, eller at beskytte jorden imod asteroider og kometer og andre ting, der kan bombe ind i os udformet. Det er ikke noget, som er en national opgave for et land. Der har man pludselig et internationalt samarbejde. Så formålet med vores møde i aften er at starte, så at sige, en proces, at få den her debat med, hvad er det, der nu skal gøres? Altså, hvad er det for en helt ny politik, der skal på banen? En helt ny diskussion, begyndende med Glass-Steagall, så vi kan få en offentlig debat her i Danmark om det, men også faktisk ud over Danmarks grænser i samarbejde med økonomer, med andre grupperinger rundt omkring i Europa og internationalt, således at vi kan få det skifte, der skal til tidsnok. Og sammen med det, dermed også, at vi faktisk kan skabe en proces, som også skaber politisk handling. Så inden jeg overlader ordet til Christen Sørensen, så vil jeg gerne bede Michel om at læse et lykønskningstelegram, eller hvad skal vi sige, støttetelegram op, som vi har modtaget fra Island.